I dag der præsenterer vi her i Aalborg Freja den nye Freja TV. Jeg står her med Aalborg Frejas hovedformand Jan Dauge. Lige et par hurtige spørgsmål til dagen i dag. Freja er en stor klub, Nordjyllands største, med mere over 1000 medlemmer. Ja, knap nok, men det er der omkring. Yes. Men hvad er der af forventninger til forsæsonen i Freja generelt? Altså, hvis vi skal starte i senior, så har vi jo 3 11-mandshold i damer. Og der er i hvert fald 2 hold, vores første og vores andet hold. Der håber vi stærkt på, at de rykker op. Sidst, eller her i efteråret, der rykkede vores første hold jo ned og pressede også andet hold ned, fordi vi ikke kan have 2 hold i Jyllandssagen. Så på dame senior, der satser vi stærkt på, at de 2 hold de rykker op. Så kan man sige, at på herre senior, der har vi faktisk 11 7-mandshold. Og et langt stykke af vejen, så er det egentlig okay, at de bare bliver, fordi at vi er faktisk repræsenteret i samtlige rækker. I ungdom, der døjer vi en lille smule fra 17 til 19 år, fordi de alle sammen tager på efterskole. Så der, rent medlemsmæssigt er det lidt svært. Der er vi glade, hvis vi bare har hold. Men nedad, både på drenge- og pigesiden, altså vi har standardhejsning i dag for børneafdelingen, og der var helt vildt mange mennesker. Så det ser rigtig, rigtig spændende ud, rigtig, rigtig lovende, rigtig, rigtig dejligt. Positivt. Meget positivt, det må man sige. Frejas herre første hold, de spiller i Danmarksserien. Klarer de sig i forsæsonen? Ja. Jo, altså, jeg synes, det var lidt synd her i efterår, at de mister nogle dumme point og kommer faktisk til at ligge nede i bunden og kommer til at døje lidt. Så får vi lidt tilgang og har egentlig klaret det godt i træningskampen og har egentlig en god tro på, men så tager vi ned og taber 5-0 ned i Nykøbing. Det var faktisk antiklimaks. Nu har vi så Nørre Sundby i dag på hjemmebane her klokken 4 ude på Kunsten. Og altså det kunne jo være rigtig skægt, at vi går ud og gør en god figur. Altså, og de kan sagtens vinde. Det er en lokal kamp, så der er måske lidt mere vilje og lidt mere gejst. Og det er klart, kan de vinde den, og så have næste kamp med lidt tro på, jamen så er vi sådan set ved at være oppe omkring stregen igen. Og så kan det godt være. Altså jeg tror og håber, det skal man gøre. Det skal man. Og vi ved heller ikke, hvor mange der skal ud nu. Nej, det er jo det sjove her nu om stunder. Altså i dag, der er sådan, man aner ikke, om man er købt eller solgt, lige meget hvordan det næsten ender. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, fordi så sporten går lidt af. Men altså, jeg vil være ked af at blive reddet på skrivebords afgørelse. Der var et år, eller nogle år, hvor vi faktisk redder os i Danmarksserien gennem flere år på grund af nogle skrivebordsafgørelser. Og prøv at høre, det var bare ikke sjovt, fordi vi løber tabt hele tiden. Altså, der var ligesom om, at fair nok, når man taber, så er man ikke god nok, så må man ned, så må man prøve at vinde, og så ligesom få gejsten igen, og så afsted. Så det er altså bedst, hvis det bliver afgjort sportsligt. Så det håber vi selvfølgelig på. Lige her til sidst, så Freja er vært ved en stor international turnering i Kristi Himmelfart. Hvordan ser det ud i år? Jamen, altså, hver eneste gang, vi skal have den her turnering, så stresser jeg lidt til op til, man tror simpelthen bare, at det her, det bliver hårdt, det bliver svært. Men i alle årene, første år, det var 2004, lige siden, der er det altid klappe. I år, der bliver vi over 3600 unger. Vi bliver 250 hold, der skal afvikle, jamen jeg ved ikke hvor mange kampe, helt vildt mange kampe. Og det er selvfølgelig på vores anlæg, det er på firmasport, eller det der i dag også er en del af Freja. Og så har vi også lånt rugbybanerne. De kommer fra 10 forskellige nationer. Det bliver helt vildt mange mennesker. Og det er jo med boder og kæmpe spisetelt og ja, aktivitet hele tiden. Og det er Kristi Himmelfartsdagen. Og der synes jeg altså, hvis folk de har tid, så synes jeg, det er ude at kigge. Fordi altså, der er liv af gang i. Det må man sige. Det er helt fint. Det bliver stort. Tak for. Tak. Selv tak.